Så den där. Så får vi limet. Och så strykar jag lige min arm helt ud. Åh ja. Husk at like alle mine filmer på YouTube. Helt op på 1 million like, og jeg bliver glad. Hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Sådan der. Det bliver med.